Teilholm den 1. April 2019. Der kører klokken 6.08, kører de en 14 imod Østerbro Rødparken. Klokken 6.12 kører linje 34 mod Søvang Rønnevej. Klokken 6.16 kører linje 34 mod Flintholm Station. Klokken 6.32 kører linje 34 mod Billedcenter Station. Klokken 6.45 kører linje 992 imod Rapsaløen. Klokken 6.48 kører linje 34 mod Vestamager Nørresmindevej.